Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til flyttevlog part 6. I dag der er det altså den 17. august, og i dag var faktisk dagen, hvor at min sofa skulle komme. Det er sådan, at jeg har været meget splittet omkring, hvilken sofa jeg skulle købe, og så er jeg bare typen, der ikke går så meget op i det. Det er virkelig noget, jeg har fundet ud af den her flytteproces, det er, at jeg er faktisk meget ligeglad. Det lyder så forkert. Men jeg går ikke super meget op i sådan decideret, hvor mine ting er fra. Så derfor så havde jeg meget svært ved sådan at finde ud af, hvor jeg skulle købe min sofa. Og først og fremmest så kiggede jeg over hos IKEA. Og havde faktisk fundet en, jeg helt vildt godt kunne lide. Jeg kan lige indsætte et billede af den her. Jeg vidste egentlig bare, at jeg måske godt kunne tænke mig en mørkeblå sofa. Men da jeg så var på ferie i Istanbul tilbage i maj, der fandt min papfar altså en inde hos Ilva, som nærmest kostede det samme på tilbud som den fra IKEA. Og det gjorde selvfølgelig, at jeg måske tænkte, aha, Ilva er måske en lille smule bedre kvalitet, så måske skulle jeg købe den i stedet for. Så det valgte jeg altså at gøre. Jeg købte en sofa, da jeg var i Istanbul. Og dagen i dag, den 17. august, er faktisk dagen, hvor min sofa skulle blive leveret. Det har taget nærmest 3 måneder at levere den her sofa for Ilva. Men den er faktisk ikke blevet leveret. Det er den faktisk. Den er bare ikke blevet leveret til den rigtige adresse. Det er sådan, at vi har bestilt den til at blive leveret hjemme hos mine forældre, fordi så kunne den blive sat ud foran kantstenen. Det er lidt sværere, når man bor i lejlighed. Og så sætter min papfar mig et billede morges, at de har valgt at levere den op i deres sommerhus i Vig. Og det er lidt sjovt, fordi på papirerne der står, at den skal leveres hjemme hos mine forældre på Amager. Så min mor har været i dialog med dem og ringet frem og tilbage, og Ilva har været sådan lidt bla bla bla. Det kan vi ikke gøre noget ved, men det vi kan gøre, det er, at vi kan levere den hos jer. Problemet er lidt, at de ikke har mulighed for at levere den sådan nu og her. Sofaen skal nemlig blive hentet og tilbage på varelaget, og så skal der gå nogle dage, før de kan levere den igen. Så jeg har været en lille smule dårligt humør i dag, fordi jeg havde faktisk håbet, at jeg kunne få sat sofaen op og få sat mit gulvtæppe ud og begynde at kigge på nogle sofabord. Men det er ikke blevet sagen. Så den her flyttevlog starter ud en lille smule øv. Men det skal selvfølgelig ikke forhindre i, at den jo kommer på et tidspunkt. Men lige der har Ilva ikke fået 5 stjerner fra mig af. Det er lidt sat. Jeg kunne i hvert fald have købt den hos IKEA, og så havde fået den leveret et par dage efter. Så den har fandme bare været lækker. Nu skal I ikke tage af, at der ligger noget vasketøj herovre. Men jeg har faktisk fået ryddet hele det her ret meget, fordi at jeg jo håbede, at min sofa kom her. De ting, der står her, er faktisk bare nogle ting, jeg tænker, jeg skal sælge. Jeg købte et lyserødt tæppe lignende, der var IKEA sidst. Og her er der altså bare nogle af de nips ting og alle mine planter. Så jeg havde faktisk ryddet op og gjort rent til, at sofaen kunne komme. Men nu må vi jo bare vente og se. Jeg sagde jo faktisk også i den sidste flyttevlog, at jeg regnede med, at når vi startede den her, så skulle jeg altså gå i gang med mit toilet. Og alle de ting, der står her, for disse ting, jeg tænker, skal være ude på mit toilet. Det er bare ikke blevet gjort endnu. Lige nu er det sådan, at alt mit shampoo og balsam osv. bare står på gulvet her. Hele det her skab ligner seriøst lort. Så det kunne også godt få tænkt mig at organisere en lille smule. Jeg købte jo de her i H&M, som faktisk var planen, at jeg ville stille tingene i, som er mit shampoo og balsam. Og så har jeg faktisk købt de her, fordi jeg håbede lidt, at jeg kunne sætte dem på væggen, og så kunne de holde dem. Jeg er lidt i tvivl, om vægten bliver for meget, men jeg tænkte alligevel, at jeg ville prøve det af. Og så er det her faktisk nogle, jeg købte i IKEA sidst jeg var der, som faktisk var meningen, at de skulle ind i min skuffe med makeup. Men der var nogen til overs, og det gode er, at de faktisk kan være inde i skabet på toilettet, så det tænker jeg var en ret god måde at organisere det på. Jeg tænker, hvis man har set min andre flyttevlog, så ved man, at jeg helt vildt godt kan lide at organisere tingene i kasser med skilte på. Jeg føler bare, at det giver mig en mega, mega meget ro, at jeg ved, hvor tingene skal være, og der er en lille smule organiseret i det. Hvor hårdt at snakke sådan der. Det er langt til siden, jeg har snakket med mennesker. Men jeg tænker egentlig, at projekt badeværelse tager jeg i dag, så nu når projekt stue desværre ikke kunne lade sig gøre, så god plan, god plan, mega god plan. Jeg synes ikke, det ser super lige ud, men det er det nok overhovedet heller ikke. Den her ser meget, meget ikke lige ud. Det forstår jeg bare ikke. Den ser da lige, gør den ikke lige.
Okay. Det ser meget skævt ud på kameraet, synes jeg. Det er da ikke grimt. Jeg synes ikke, det er grimt. Det fedeste ville måske have været, hvis det havde matchet. Jeg havde ønsket, at jeg kunne finde de her i sølv, men det fandtes desværre ikke. Jeg prøver lige at proppe nogle ting i, for at se, om det ser helt galt ud. Det håber jeg virkelig, virkelig ikke. Lige nu, der har jeg faktisk kun sat de meget, meget nødvendige ting her i. Og det er faktisk også det, jeg ønsker. Lige før, der stod alt det her altså også ude på toilettet. Og jeg har bare ikke behov for, at der skal stå 2 forskellige shampooer, 2 forskellige balsamer, 3 barberskum, 2 og sådan nogle kropssæbe. Der skal bare være en enkelt af hver. Det synes jeg egentlig gør, at det ser sådan mere enkelt og flot ud. Lige præcis den her vil jeg faktisk godt have, at I skulle være der. Men den er der ikke plads til, så jeg tror faktisk bare, at jeg sætter den i skabet. Men ellers så har jeg faktisk også alt det her, som jeg faktisk også havde ude på toilettet i min gamle lejlighed. Så det har bare ligget og fyldt helt vildt meget. Så det her, der er her, skal jeg også have plads til enten inde i min skuffe eller inde i toiletskabet. Min plan for den her, og grunden til, at jeg faktisk købte 2, det er fordi, at håndvasken er så lille, at man ikke kan sætte en håndsæbe. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at have sådan en håndsæbe og en håndlotion eller et eller andet stående her. Og så faktisk måske sætte en plante med sådan en, den behøves måske ikke at være ægte. Men jeg har faktisk en, tror jeg, det skal lige se, om den kan være der, så den faktisk hang ned her. Det tror jeg kunne være ret hyggeligt. Så lige nu vil jeg egentlig bare gerne lige have styr på alt det, der ligger her i, fordi det er virkelig, virkelig sådan en hund, der til bulter. Men jeg ejer også virkelig forfærdelig meget shampoo og balsam. Ups! Okay, venner, se lige her. Jeg synes, at det er blevet meget fint. Jeg skal lige have pusset spejlet, fordi hold nu kæft. Okay, så fik jeg pusset spejlet. Det gør det lidt. Men tilbage hertil. Jeg synes faktisk, det ser super hyggeligt ud. Lige nu står der bare en potteplante der. Jeg troede faktisk lidt, at jeg kunne sætte den her her. Den havde jeg faktisk hængende ude på mit andet badeværelse. Men den er for stor, så jeg tænker bare, at den skal hænge et eller andet sted. Det kan godt være, at den skal hænge på badeværelset. Så jeg skal lige have fundet en, der kan være i den her, som måske er lidt mindre. Så kunne jeg altid hænge den anden heroppe, hvis det var lige det, jeg ville. Men jeg synes faktisk, at det blev ret godt. Jeg synes, det er ret hyggeligt. God løsning. Jeg tænker lidt, når jeg ser det sådan her, så ser det lidt underligt ud. Men jeg synes faktisk, det kan et eller andet. Det synes jeg selv er det vigtigste. Så har jeg jo også lige fået ryddet op i det her skab i forhold til, hvordan det så ud før. Jeg mangler måske lige at købe en enkel af de her, som jeg så kan sætte her. Der kunne jeg godt tænke mig at have sådan piller. Okay, det lød måske lidt vildt. Piller. Det, jeg mener, det er selvfølgelig, at jeg godt kunne tænke mig at have nogle hovedpinspiller liggende, mine p-piller. Jeg har også stadigvæk sådan nogle selvtest corona. Jeg har sådan lidt medicinagtigt, måske også noget plaster og så videre. Det har jeg også inde i skuffen, men jeg synes, det kunne være ret fedt at også have det herude. Jeg har så også sat nogle produkter her for en sikkerheds skyld. Det er faktisk mest bare sådan nogle body scrubs og noget face wash, som ikke lige kunne være i denne her. Men stadigvæk kan være meget brugbart, og jeg synes faktisk, det ser ret fint ud. Og så har jeg så bare lige nogle håndklæder hængende heroppe. Det tænker jeg også er meget rart. Lige nu passer de ikke helt sammen. Men det er simpelthen fordi mange af mine håndklæder ligger stadigvæk i en flyttekasse, så det her er altså bare det, jeg bruger lige nu. En ting, jeg glemte lidt, imens jeg var i gang herude, det var, hvor mit toiletpapir skulle være. Det stod faktisk inde i skabet før, men det er der ikke rigtig plads til nu, så jeg tænker faktisk, at jeg vil prøve at se, om jeg kan købe sådan en lidt brunlig kurv, som jeg måske faktisk bare kunne sætte her, hvor toiletpapiret var i, og hvis jeg så er i bad, så kan jeg altså tage den væk. Og så har jeg altså lige nu haft det her liggende, som var det, jeg købte i Søsterne Grene til mit gamle badeværelse, men det er så en lille smule for stort til at være herude. Så jeg kunne godt tænke mig at finde sådan et rundt, måske også lidt brunligt, så det passer til det her, og så det også passer til de håndklæder, jeg har hængende. Så det kunne egentlig være ret fint, at jeg gjorde det. Jeg er i gang med lige at rengøre håndvasken, fordi den er faktisk ultra klam, har jeg lige fundet ud af. Jeg føler faktisk lige nu, at det her er det bedste, jeg kunne gøre. Jeg er faktisk ret glad for, at jeg fik sat de her op. Jeg synes faktisk, det gør helt vildt meget, og jeg glæder mig også til, at jeg skal i bad, fordi før har jeg skulle bukke mig ned for at tage alt op og har fået sæbe i øjet og sådan virkelig, virkelig
pænt irriterende. Så det her, det tror jeg faktisk bliver helt vildt godt. Og jeg synes faktisk, det ser rigtig godt ud. Og det er det vigtigste. Der mangler bare stadig nogle få ting. Men min tanke er faktisk, at jeg snart skal IKEA med min mor. Og så tror jeg også, at jeg skal forbi enten Søster Grene eller Jysk og kigge lidt, om der er nogle ting til badeværelsen. Jeg er i hvert fald glad for resultatet lige nu. Og det er jeg mega glad for. Hvordan kan det være så fucking awesome surrounds? Træls, når man skal samle 8 af dem. Nu gider jeg ikke prøve mere. Jeg føler mig som en stor idiot. Den skal bruge her. Yes! One down! Synd for underbroen. Hvorfor er jeg aldrig så grav allerede? Jeg føler mig som en stor fiasko. Det er hvad, der er ikke tyk nok. Det er hvad, jeg skal sætte mig.
Du kan godt hoppe op. Hop. Alba, hop. Hey venner, i dag der er det faktisk 2 dages tid efter, at jeg fik sat min sofa op. Det er dagslys lige nu, så jeg tænker måske lige at vise jer, hvordan det egentlig er blevet. Fordi det var lidt mørkt her forleden, da vi fik sat den op. Og jeg synes faktisk, det ser fucking godt ud. Er I klar? 3, 2, 1. Tada! Det er altså sådan her lige nu, at det ser ud. Jeg troede faktisk, at den ville være lidt større. I den forstand, at den faktisk ville være længere. Både på chaiselongen og den der. Men jeg synes faktisk overhovedet ikke, at det gør noget, den ikke er længere. Fordi her i går, der havde jeg min familie på besøg til noget fødselsdag, og jeg synes egentlig, at det fungerede så fint. Jeg var så glad for, at vi fik noget at sætte den op. Min sofa er altså købt i Ilva, som sagt. Og så købte jeg jo de her pyntepuder, da jeg var i IKEA sidste gang. Jeg synes faktisk, det fungerer meget godt. Der skal i hvert fald ikke være flere. Og jeg kan godt lide det her blå og lyserød sammen. Jeg har jo købt det her lyserøde tæppe, som jeg synes matcher helt vildt godt. Også fordi, at den her væg herover er jo blevet sådan lidt lilla, lyserød, grålig. Jeg synes faktisk, at det passer perfekt. Så har jeg altså fået de her 2 borde af min mor, som sådan starter bord. Det er nok ikke meningen, at jeg skal have dem forever, men jeg synes faktisk, de passer rigtig godt til lige nu. Og jeg ville faktisk godt finde nogle former for sådan små træborde, men jeg synes bare ikke, at der har været noget, for eksempel IKEA, eller Ilva, eller Bolia, eller jeg har kigget på ret mange forskellige. Så lige nu lever vi med det her. Det synes jeg også passer så fint. Jeg tror, mit drømmescenarie er at have et bord, der er lidt højt, og et, der er lidt lavt, så man ligesom kunne sætte dem sådan under hinanden. Det kan de jo ikke lige nu. Men jeg synes faktisk, det ser møj godt ud. Det er så heller ikke meningen, at det her bord skal være der. Det står der bare lige nu. Men det her, det er faktisk alt mit rod, jeg lige har samlet et sted, hvor at mine plakater er, der skal op og hænge. De her kasser købte jeg også i IKEA sidst. Det er faktisk meningen, at jeg vil have dem hængende over her. Og så sætte nogle lamper og nogle blomster og nogle nipsting i dem. Jeg tænkte, det kunne være ret fint. Og så skal der selvfølgelig også lamper op og hænge. Jeg har købt et fjernsyn. Det begynder faktisk at ligne en lille smule, og det kan man se, at jeg har rimelig happy. Altså sådan, jeg synes, det er ret crazy. Planen var egentlig, da min papfar og mor var her, at vi skulle have sat sofaen op som det første. Og så bagefter, så gik han altså i gang med at sætte begge mine spejle op. Både inde på værelset, og det har valgt at hænge ude i gangen. Det er mega lækkert, at de i hvert fald er sat op. Samtidig med det, så fik han altså sat nogle knæer op. Både inde på værelset og i gangen. Og det er bare sådan ret rart, især da jeg skulle holde fødselsdag, at folk ligesom kunne hænge deres ting. Og jeg ligesom selv kunne få min jakke op og hænge. Jeg havde samtidig med det jo købt en ekstra skuffe, så jeg har også lagt mine jakker ind i skabet. Mega lækkert. Vi fik altså sat min knivholder op ude i køkkenet, og så fik vi altså sat en lås på toilettet. Så var planen faktisk, at vi ville have sat fjernsynet op inde i stuen. Desværre. Det gør så ondt for mig at sige det her, fordi jeg er super træt af lange leveringstider,
irriterende medarbejder, der ikke vil hjælpe mig, og at jeg får det forkerte med hjem. Fordi det skete faktisk, da vi var ude at købe fjernsyn, at for det første så fik jeg det forkerte fjernsyn, fordi at der var forkerte priser rundt i Bilka. Super træls. I stedet for at få et 50 tommers, som det var det, jeg kiggede på, hvor der stod en pris, så fik jeg altså et 43 tommers. Princippet var det samme pris. Det var bare super irriterende at løbe frem og tilbage, op og ned og skifte og købe og få penge tilbage og sådan den der. Så købte jeg altså sådan en arm, man ligesom kan hænge sit fjernsyn på, og der fik vi den forkerte længde med hjem, og vi har ligesom åbnet pakken. Så det er også lidt træls, så derfor kunne vi altså ikke sætte fjernsynet op. Jeg tænker egentlig, at hele det næste projekt er at få sat TV op, både i stuen og herinde i soveværelset. Herinde i soveværelset er planen altså bare at få sat mit gamle fjernsyn op, og så har jeg købt et nyt til inde i stuen. Og så vil jeg selvfølgelig rigtig godt have sat de her kasser op på væggen. Jeg tror lidt, at min sidste prioritet kommer til at være at få sat billeder op. For jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det hele spillede, før jeg ligesom begyndte at gøre det. De billeder, der står her, er faktisk meningen, at de skal hænge herinde i soveværelset heroppe. Og så købte jeg faktisk også to af de her grå kasser, som også er planen skal hænge her. Så jeg tror, næste gang, så skal vi altså sætte de her kasser op. Det kunne være rimelig rart sådan, så man ligesom kan begynde at sætte nogle nipsting ind i de forskellige rum. Og når jeg står her og kigger ind i min stue, så bliver jeg faktisk bare herreglad, fordi at se alle de her kasser være væk, og at der har kommet en sofa, og så altså sådan, jeg er helt, jeg er meget, meget glad indeni, at at der er sket noget. Det er meget virkeligt for mig. Jeg faktisk begynder at ligne et decideret hjem. Så det her, det er kæmpe, kæmpe fremskridt. Men jeg tænker faktisk at slutte den her flyttevlog af for i dag, så den egentlig bare kan blive smidt op hurtigst muligt. Og så kan det være, at jeg laver en flyttevlog mere, hvor at det ligesom er de sidste små detaljer, der bliver sat op i lejligheden. Hvilket jeg synes er meget, meget spændende. Det glæder jeg mig super meget til. Så tusind, tusind tak, fordi du har set med i den her video. Det betyder virkelig, virkelig meget for mig. Hej hej.